Tak. Det med varmen, det var måske lige hurtigt nok sagt. Men nu har jeg lige prøvet at omdisponere lidt, hvad jeg havde tænkt mig at sige, så jeg starter et sted, hvor jeg tror faktisk, han ville være startet. Og det vil jeg gøre ved, at jeg simpelthen forsøger at gå til spørgsmålet, altså Grønlands internationale og globale placering, clockwise. Og hvis jeg nu havde haft en PowerPoint-slide, så skulle I jo se globussen ovenfra. Og så forestiller jeg, at vi simpelthen går rundt om uret, og der møder de forskellige aktører og udfordringer. Og jeg røber med det samme til Sten Lynge, at vi ender med klokken 12, som selvfølgelig er Grønland. Men nu starter vi med klokken 1, og det er Nordpolen. Og det tror jeg var der, varmen ville være startet. Jeg aner det ikke, men nu får I det, varmen ville have sagt. Om Nordpolen. For der ville han nemlig have sagt, at den danske regering er enormt glad for, at der ikke foregår et kapløb omkring Nordpolen. Og det gør der jo ikke, takket være også tidligere regeringer, det ville han nemlig have sagt her, også tidligere regeringers fremragende indsats, som jo udmøntede sig i Ilulissat-erklæringen i 2008, hvor de fem arktiske kyststater, der møder vi så på vej rundt om et øjeblik. Altså Rusland, Danmark, Grønland, USA og Canada og Norge, glemte jeg lige på vejen. Hvor de fem arktiske kyststater mødtes i Ilulissat, øvet på dansk initiativ, og jo blev enige om det, som egentlig er indlysende, men som vi alle sammen er lidt tilbøjelige til at glemme, når dramatikken løber af med os. Nemlig, at der findes jo faktisk love og regler og aftaler, som meget, meget langt hen ad vejen regulerer også spørgsmålet om suveræniteten i den del af Polhavet, som ikke umiddelbart ligger inden for kyststaternes nationale territorier. Og selvom der er meget symbolpolitik i territorialmarkeringer, og selvom vi har at gøre med nogle af verdens allerstørste aktører, som bestemt ikke er bange for at forfølge deres nationale interesser, så vil jeg alligevel, både som mig selv, men jeg vil også forsøgsvis tro, at det var det, forsvarsministeren ville have sagt, understrege, at den virkelig afgørende pointe her er, at alle disse fem stater, meget udtrykkeligt, meget eftertrykkeligt og gentagende gange har understreget, at det er inden for det regelsæt og med respekt for de spilleregler, dette kapløb mod Nordpolen finder sted. Det er ikke et kondike, hvor enhver farer af sted, og uanset hvordan det virker på os alle sammen, at en russisk ubåd kan plante et flag på bunden af Nordpolen, så er det altså, er Rusland jo ikke et land, som ikke overholder internationale lov og regler og aftaler. Tværtimod er det et land, der i høj grad gør det, og der er interesser at varetage. Der vil være en strid om, hvem der præcis kan få hvilke afgrænsninger i forhold til hinanden. Danmark og Grønland har indlysende interesser at varetage i dette kapløb, men det foregår inden for rammerne af et regelsæt, der i virkeligheden efterlader meget lidt spillerum til den juridiske strid, eller det juridiske kapløb, som selvfølgelig forestår. Hvad der måske får større praktisk betydning, det er det, som Ilulissat-erklæringen også indeholder, nemlig oplæg til et styrket samarbejde omkring det, som jo er hverdagen i disse farvande, nemlig spørgsmålet om search and rescue, sikkerhed til søs, redningsoperationer til søs, og hele den implikation, der ligger i, at både den turistmæssige og den fragtmæssige skibsfart i de arktiske farvande er stærkt voksende, og hvad det betyder, og hvad det kræver af samarbejdet mellem de fem kyststater. Så i virkeligheden er pointen her,
at der er grundlag for samarbejde, der er vilje til samarbejde, og jeg tror også, at man vil se samarbejde i årene fremover mellem kyststaterne og i øvrigt også omkring Nordpolen. Selvom man ikke skal lukke øjnene for de interesser, vi har, også interessemodsætninger, så er det altså ikke en kaoskamp, vi er ude i. Heldigvis kan man sige for os. Det fører mig så over til klokken 2, og der støder vi jo ind i Rusland. Hvad er egentlig Ruslands interesser her? Vi hører alle sammen, og vi ser alle sammen, at russerne er i gang med at opruste deres arktiske baser, genbemande stationer, som har været forladt, og at der er en kraftig oprustning politisk, militært, strategisk i Rusland omkring det arktiske. Og det er jo uden tvivl rigtigt, når vi nu hører det og ser det. Men jeg tror, at russerne spiller dette spil igen helt inden for rammen af de aftaler og de internationale regler, som gælder. Det, som russerne nok først og fremmest har øje for, er de økonomiske muligheder, der ligger i to ting. Det ene er øget mulighed for højsø udvinding af olie og gas. Der er russerne jo allerede i gang. De har jo igen, med fuld respekt for international ret, lavet grænsedragninger i Polhavet mod Norge, og har jo dermed også kunnet åbne for nye koncessioner i de meget lukrative felter oppe i grænseområdet mellem Norge og Rusland. Og der vil man uden tvivl se fortsat udvinding af olie og gas. Ting, som kan få betydning også for Grønland på en anden måde, det kommer jeg tilbage til. Det, de er interesseret i, og de er selvfølgelig interesseret i, at få så meget som muligt af Polhavet videre op til fremtidige potentielle udvindinger, ingen tvivl om det, men igen inden for lov og regler. Men derudover tror jeg, at russernes hovedfokus, det er som mænd, lidt polemisk sagt, Sundtolden. Den levede vi jo godt og fedt af her i landet i rigtig, rigtig mange år, fordi vi kontrollerede indsejlingen til Østersøen, og det mente vi gjorde os berettiget til at tage en god, fed afgift, når nogen skulle igennem, og vi havde jo som bekendt fort på begge sider af sundet, og selv da vi kun havde det på den ene side, så fortsatte vi jo i rigtig, rigtig mange år, helt op til 1800-tallet, med at leve godt af at opkræve forbipasserende, der ville handle ind i Østersøområdet, sundtold. Det går jo ikke længere, men alle kan se potentialet i søvejen i Nordøstpassagen, op forbi Rusland og ned til Kina. Det kan kineserne, det kan alle vi andre. Og det, som jo er det russiske potentiale her, er, at man både kan tilbyde isbryderassistance og beskyttelse gennem disse vanskeligt farbare farvande, som jo er, man diskuterer lidt, hvor meget det egentlig er, men et sted mellem 30% og halvt så lange som søvejen sydom til Kina, altså mellem Kina og Europa og USA. Og det er klart, der er enormt store penge i at beherske det farvand, at have teknologien, have lodsforpligtelsen og rent ud sagt kontrollere det. Og jeg tror selvfølgelig igen ikke, at russerne har tænkt sig at bygge forter, hvor de ligger og skyder på forbipasserende handelsskibe, hvis ikke de betaler de meget betydelige afgifter, som allerede nu er en realitet, når man vil sejle den vej over. Men netop når vi taler om navigation, om lods, om isbrydertjeneste og om den bagvedliggende sikkerhed til søs og search and rescue, så er det ting, der kræver store investeringer. Det er ting, som kræver store afgifter. Det er en ny Suezkanal, hvis man kan sige det på den måde. Der er store penge i at kontrollere passagen nordøst om, og det tror jeg, russerne er meget opmærksom på. Det er de jo allerede. Og når man spørger nogle af vores egne store rederier og andre store globale rederier, så er det jo det første, de siger er, ja, det er væsentligt kortere, men nej, det er ikke væsentligt billigere, for det er lige russerne også på vejen. Og det bliver et stort spørgsmål at er, og det er også klart, at det har implikationer for Danmark og Grønland, for i den udstrækning netop search and rescue osv. spiller ind her, så er det noget, som vi meget let kan både blive en del af og også få glæde af, hvis vi varetager vores interesser rigtigt. Går vi så videre til klokken 3, og nu må geograferne blandt jer tilgive mig sådan en vis frihed i klokkeslættene, så kommer vi til Kina. Og det er jo, altså over på den anden side af Rusland,
Kina taler mange om i relation til det arktiske. Og jeg tror personligt, at der er god grund til at tale om Kina, men jeg tror også, at der er god grund til at spise brød til, fordi forestillingen om, at kineserne kommer i sådan en flokagtig betydning, tror jeg måske ikke så meget på. Hvis man nu skal prøve at kigge, så at sige, den anden vej, og kigge fra Kina op imod Polen, op imod Grønland, op imod Danmark. Hvad er det så, man ser? Man ser det, jeg lige har talt om. Man ser en kyststat, der vil kunne kontrollere i en eller anden udstrækning søvejen fra Kina nordom til Europa, USA og dermed hele Kinas økonomiske livsnerve. Det er enormt vigtigt for Kina. Og når de bygger isbrydere, så tror jeg ikke mindst, det er det perspektiv, kineserne har for øje. Det er ikke så rart at skulle bede andre om den type assistance, specielt ikke når de andre er Rusland. Men derudover ser man selvfølgelig også øen, altså Grønland, der tror jeg set med kinesiske øjne er, med al respekt, sten for den historie, lange historie, du udfoldede, og som mange af os jo kender rigtig godt og er en del af, så tror jeg, at ser man mod nord fra Beijing, så ser man en stor ubeboet ø med uendelig få mennesker og et uendeligt stort potentiale. Og det giver selvfølgelig anledning til overvejelser i et land, der har en uendelig stor befolkning og et uendeligt stort behov for adgang til råstoffer. Og Kina er jo ikke konfliktsøgende. I hvert fald ikke globalt. Og Kina forstår meget vel også de strategiske muligheder og begrænsninger, der ligger for Kina i en ekspansion mod nord. Kina ved udmærket godt, at der findes store magter i verden, der ikke kan eller vil tolerere en aggressiv kinesisk offensiv i forhold til Grønland. Omvendt tror jeg også, at kineserne er meget opmærksom på et forhold, som vi i den vestlige verden måske har svært ved helt at få greb om, nemlig at i takt med, at vi, og her taler jeg altså om et stort kollektivt europæisk, nordamerikansk vi, i takt med, at vi i løbet af de sidste 20-30 år har afviklet stort set vores nationale ejerskab til strategisk industri og kapital. Og vi samtidig har oplevet, at de selskaber, der opererede fra en national platform på disse store strategiske områder, mineselskaber, olieselskaber, mineralselskaber, store kapitalkoncentrationsselskaber, finansieringsinstitutioner, at disse selskaber, i forhold til hvordan det var for 20-30 år siden, i dag, når det gælder den vestlige verden, er i meget vid udstrækning globaliseret i ordets ægte forstand. United Plantations, som for 30-40 år siden var en proxy for amerikanske interesser i Sydamerika, er ikke længere et amerikansk selskab i den forstand. Eller med andre ord, de store selskaber, der opererer med afsæt i den vestlige verden, opererer i dag helt overvejende på et kommercielt grundlag. De har deres egne strategiske interesser, deres egne kommercielle interesser, og det er dem, de varetager. Og der tror jeg, at kineserne har et meget skarpt blik på, at den måde, den kinesiske økonomi er konstrueret på, giver dem nogle instrumenter i hånden, som ligger i grænselandet mellem det kommercielle og det strategiske. Nogle instrumenter herunder, nogle udenrigspolitiske strategiske instrumenter, som den vestlige verden ganske enkelt ikke besidder. Og lad mig give et par eksempler på det her, fordi jeg tror, det er noget af det, som vi ser også udspille sig i og omkring Grønland i øjeblikket. Tag et område som sjældne jordarter, der jo altså hverken er jord eller sjældne,
men som er i øjeblikket temmelig kostbare og af strategisk stor betydning. I dag har kineserne næsten verdensmonopol på produktionen af sjældne jordarter. Altså forædlingen, brydningen, forædlingen til industrien af det her produkt. Forekomsterne er spredt over det meste af jorden, herunder også i Grønland. Men den præcise sammensætning, geologisk, det ved Nick og andre kloge mennesker her meget mere om, varierer fra sted til sted, så det, man i øjeblikket bruger, det er altså de kinesiske eller mongolske forekomster. Det er dem, der udvindes til denne processes. Det er der, man har apparatet til at producere det produkt, vi skal bruge i vores højteknologiske produkter. Hvis nu man forestillede sig, at nogen begyndte at bryde sjældne jordarter i Grønland, så skulle de over en barriere, som hedder først at etablere et produktionsanlæg i et af verdens mindst infrastrukturmæssigt udviklede områder. Der findes forekomster af sjældne jordarter, der er væsentligt lettere tilgængelige end dem, der ligger nede i kringlerne. Men dernæst skulle man så opbygge en forarbejdningsindustri, som forædlede malmen til salgbare produkter. Men det skulle man altså gøre på et verdensmarked, hvor prisen i dag er næsten 100% afhængig af, hvor meget sjælden jordart kineserne smider på markedet. Hvis vi nu for eksempel er en australsk investor, og skal investere et meget stort beløb i at udvinde sjældne jordarter i kringlerne, så har man altså det problem, at prisen bestemmer reelt kineserne. Hvis kineserne tænker, det er egentlig en skidt idé, det der med at udvinde sjældne jordarter i Grønland, for så får vi en konkurrent på verdensmarkedet, så får vi jo en egentlig markedsmæssig prisdannelse på det her produkt, så kan de altså i en periode, som kun de bestemmer, sætte prisen ned til det halve, eller en tredjedel, eller en fjerdedel, for at dumpe den investering til i et dump den ihjel. Hvad betyder det for de interessenter, der måtte gå ind og tage en koncession på sjældne jordarter i Grønland? Ja, det betyder jo reelt, at hvis der nu er en australsk investor, som faktisk gerne vil lave det, som har fundet en god forekomst, som har et godt projekt, så skal man altså kunne rejse kapitalen i en situation, hvor man må forudse, at man skal op og konkurrere mod den kinesiske stat, lyst til at dumpe prisen så længe, som denne investering skal, altså skal det for at ødelægge denne investering. Hvis man omvendt er den kinesiske udviklingsbank og laver et tilsvarende regnestykke, så kan man sige, hvis vi går ind og byder på den samme koncession, ikke nødvendigvis for at udnytte den, men måske bare for at sikre os, at den ikke i en overskuelig fremtid bliver udnyttet, så er det jo uendelig meget billigere, for man behøver slet ikke skulle investere i den bagefter. Man skal bare betale koncessionen, og så kan man jo fortsætte med at producere i Mongoliet til den pris, man selv bestemmer, fordi man har verdensmonopol på produktionen. Det giver alt andet lige kineserne i sådan en situation en enorm fordel og en mulighed for at overbyde stort set alle andre, fordi de stort set selv kan bestemme, hvad prisen er. Det gælder så i sjældne jord, det gælder jo ikke nogen af de andre mineralske forekomster, men denne her mekanisme er stadigvæk meget ubehagelig, for det gør, at også når det drejer sig om mere konventionelle forekomster, Isua, jernminen, London Mining, nu har London Mining fået en koncession på en jernmandens udvindingsprojekt inde i bunden af Nuukfjorden. Og der er jo, modsat på sjældne jordarter, der er en verdensmarkedspris for jern. Og de fleste, der ser på denne her forekomst, på investeringsbehovet, på behovet for importeret arbejdskraft osv., ved, at ud fra en rent kommerciel betragtning, altså hvis man er jer og har nogle sparepenge, I skal investere i et eller andet, så vil I ikke investere i at udvinde jernmalm i Grønland. Det er simpelthen ikke nogen tilstrækkelig god forretning. Det er jo ikke det samme som, at det ikke kan gå hen og blive lønsomt.
Men hvis man ser ud på det, ser på det fra en ren kommerciel betragtning, så er det ikke lønsomt. Så er der mange jernmalmsforekomster i verden, man før ville investere i, end den i Israel. Men hvis man nu er et stort land med meget stort behov for adgang til strategiske råstoffer på lang sigt, så ser det måske lidt anderledes ud. For hvis man så går ind og investerer, så betyder det, at man kommer ind på et marked, hvor man får indflydelse. Man bliver en vigtig økonomisk partner for en regering, som har meget stor brug for indtægter for at finansiere fremtidens velfærd og ønske om større økonomisk uafhængighed. Og som alle rigtig store investorer i en lille økonomi, så er det, når man først er inde, svært bagefter at sige nej. Altså det er svært politisk at sige nej til nogen, der har så stor en tegnebog. Så meget desto mere, som man, hvis projektet bliver, hvis investeringerne kommer, og de kommer uden tvivl fra Kina, hvis de kommer, så får man også et stort antal kinesiske gæstearbejdere. De har nogle legitime ønsker og behov. Kina har nogle legitime interesser for tilstedeværelse, også af anden karakter, for at varetage deres statsborgers legitime ønsker og behov. Jeg ser for mig generalkonsulatet i Nuuk. Jeg ser for mig, at generalkonsulatet, det kinesiske i Nuuk, meget hurtigt bliver den største repræsentation af nogen ikke-grønlandsk aktør i Nuuk. Og jeg ser den vægt, hvormed en kinesisk repræsentant taler i en virkelighed, hvor Kina kontrollerer i første omgang en, men måske med tiden flere store investeringer, som rigtig mange grønlandske arbejdspladser er afhængige af, og hvor der vel at mærke ikke er noget alternativ. Jo, andre kan jo også byde ind på disse investeringer, men problemet er, at andre byder ikke ind. Og hvis jeg igen kan bruge eksemplet med de sjældne jordarter, så var det jo meget, meget illustrativt for den her problematik, og jeg tror, alle, der fulgte med i de her ting, noterede sig, at det var næsten patetisk at se. EU gik jo til grønlænderne, den grønlandske regering, for et par år siden og sagde, vil I ikke nok lade være med at give kineserne eneret på at udvinde sjældne jordarter for kringlerne? Og grunden til, at de gjorde det, var præcis den monopol, position, som og dertil kunne den grønlandske regering kun sige det helt indlysende, jamen hvad har I? Hvad vil I tilbyde os? Og der kunne EU bare kunne sige, EU kunne ikke tilbyde noget, for EU har jo ikke et mineselskab, EU har ikke en investeringsbank. Så kom EU faktisk op med nogle ekstra fiskekvoter og nogle forskellige ting for at hjælpe lidt til. Men realiteten er jo, at EU, eller for den sags skyld den amerikanske regering, har ikke, eller den danske, har ikke muligheden for at gå ind og lægge 100 millioner, 200 millioner, 300 millioner, for det er milliarder, i risikovillig investeringskapital i råstofudvinding i Grønland. Kassen findes simpelthen ikke, med mindre selvfølgelig man begynder at tænke kreativt, og det er enormt svært at gøre politisk. Så meget desto mere, som det er en kreativ tanke, som jo skal omfatte både den grønlandske regering, det grønlandske selvstyre og de potentielle investorer. Og det er en vanskelig proces politisk og på anden vis. Så det betyder altså, at kineserne har en strategisk fortrinsposition, som gør, at hvis der overhovedet kommer gang i investeringer i minedrift i Grønland, så er der meget stor chance for, at kineserne vil komme til at spille en meget stor rolle i disse investeringer. Og uden at man i øvrigt skal dramatisere det, så følger der selvfølgelig politiske krav, ønsker, betingelser med en stor økonomisk tilstedeværelse. Og det kan man se overalt i verden, hvor kineserne kommer ind, at selvfølgelig er der en politisk dagsorden. Det er der i øvrigt også, hvis andre kommer ind. Vi har en politisk dagsorden i Grønland. EU har en politisk dagsorden, amerikanerne har en politisk dagsorden. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Og derfor er der selvfølgelig et spørgsmål om, hvis politiske dagsorden det er, der dominerer i sammenhængen. Og der tror jeg,
med tiden, at de her mekanismer, jeg prøver at beskrive, vil gøre, at kineserne vil komme til at spille en større rolle, hvis kineserne selv ender med at synes, han er sagt, at det er umagen værd. For jeg tror også, at kineserne er fuldt opmærksomme på, at der sidder nogen, og jeg kommer til dem, når vi når til klokken 9, som holder øje med det her, og som sætter nogle andre begrænsninger på, hvor mange kinesere, og hvor stor indflydelse Kina kan ende med at få i USA. Og der tror jeg, der er... I Grønland, undskyld nu. Det var en Freudian slip. Og der tror jeg sådan set, at kineserne er meget lidt konfliktsøgende, når det gælder deres tilstedeværelse i Grønland. Meget lidt konfliktsøgende. Det bringer mig til en fjerde aktør, klokken 4, Norge. Og Norge er en interessant aktør, lidt overset i det her game. Norge har jo i de senere år på en helt anden måde end Danmark, og det her vil Vammen helt sikkert ikke have sagt. Norge har på en helt anden måde end Danmark forstået og ageret på, hvad det er, der sker i Arktis. Og Norge er på sin fredelige, ordentlige, redelige måde i fuld gang med at genopleve den ambition, som har været Norges siden, har jeg nær sagt, Kielerfreden i 1814, nemlig at få sit nordatlantiske imperium tilbage. For Norge er dette, at de gamle dansk-norske, nordatlantiske besiddelser, nu, altså nogen er blevet selvstændige, og andre er ved at blive det, og norske er de i hvert fald ikke, det er jo en sten i skoene. Og den tid er selvfølgelig for længst forbi, hvor Norge ikke forstår, hvordan det her foregår, men Norge har nogle ekstremt gode forudsætninger for at blive en vigtig partner for Grønland i de kommende år. Norge er allerede en vigtig partner. Norge har jo en erfaring med arktisk minedrift, med højsø og polar eller arktisk farvande, udvinding af olie og gas. Norge har en erfaring med en råstofbaseret økonomi og om, hvordan man styrer en råstofbaseret økonomi, som jo Danmark ikke har noget, der bare ligner. Norge har været hurtig ved svingdøren med også at nyttiggøre disse erfaringer for det grønlandske selvstyre. Det er ikke tilfældigt, at den nye grønlandske regeringschef lige har været på besøg i Norge. Det var i øvrigt Gubi Kleist også mange gange. Og nordmændene er aktivt i gang med at forfølge deres interesser i Grønland. Det er helt indlysende, det er også helt naturligt, men jeg tror, at Norge med fuld respekt for alle andre aktører er i fuld gang med at opskalere, og det tror jeg, at vi vil se en meget aktiv norsk profil også i forhold til Grønland. Om så Grønland kan gøre Norge kunststykket efter, det er et ganske andet spørgsmål. Man skal huske, at det at være en råstofbaseret økonomi er jo næsten altid en forbandelse. Det er uendeligt få lande i verden, som har fået glæde af at have mange råstoffer. Modsat det intuitive, nemlig at hvis man finder en guldmine, eller olie, eller guld, eller diamanter i jorden, at så bliver man rig og glad, så forholder det sig jo som hovedregel fuldstændig omvendt. Der er en direkte sammenhæng mellem at være råstoffri og være fattig og gennemkorrumperet. Der er uendelig få lande, der viser eksempler på det modsatte, og der er næppe noget andet land, der har været bedre i stand til at styre det end Norge. Men hovedreglen er, at rigdom på råstoffer fører til fattigdom og korruption. Det er grundreglen, og også af den grund er Norges engagement i Grønland selvfølgelig interessant. Så når vi som 5, Danmark, nu skal jeg nok gå lidt hurtigere frem, Danmark. Jeg synes, at vi i Danmark er for bly, når vi snakker om Grønland. Det er som om, at vi er lidt sky over for at sige det højt, som er min personlige opfattelse, nemlig et, vi vil gerne have, at rigsfællesskabet overlever også på lang sigt, dels fordi nogle af os holder meget af det, men også fordi, at det betyder noget for os.
Alt for tit er det jo som om, at det, eller for man lyder det i den danske debat som om, at Grønland, det er noget, vi ligesom tager med os, fordi at det skylder vi nu engang, og der er en gammel tradition, og vi har nogle gamle bånd og sådan noget. Sagen er jo den, at Grønland er en meget vigtig del af den danske rigsfællesskab. Vi har, altså vi, Danmark, stærke, strategiske, politiske interesser bundet i Grønland. Det er ikke ligegyldigt for Danmark, om Grønland er en del af rigsfællesskabet eller ej. Lige så indlysende det er, at Grønland selvfølgelig til hver en tid kan rejse sig op og sige, kære venner, tak for denne gang, skal vi ikke etablere et samarbejde mellem ligeværdige, suveræne nationer, og gør Grønland det, så ikke alene står det i selvstyreloven, at det må de, men det siger jo enhver logik også, at det er selvfølgelig Grønlands indlysende ret. Men det er ikke i Danmarks indlysende interesse. Og det synes jeg, man skal være meget klar omkring. Vi har en interesse i rigsfællesskabet. Det mener jeg så også, at Grønland har. Også på lang sigt. Men det er på den diskussion, vi skal føre med hinanden. Det er den samtale, vi skal føre med hinanden. Og vi skal ikke være blege for at indrømme, at det for os betyder en hel del, hvis 98% af territoriet vælger at blive selvstændigt. Nederst på uret står EU, og jeg har allerede været lidt inde på det. Jeg tror for så vidt, at EU gennem de sidste 15-20 år, har været mere opmærksom på det, jeg lige sagde, end Danmark har. Det er som om, at Danmark er holdt op med at tænke på vores egne interesser og vores egen strategi, og i hvert fald har vi holdt op med at snakke om det. Men EU ved godt, og når jeg siger EU her, så er det de store toneangivende EU-lande, det er især Tyskland, det er også i nogen grad England og Frankrig, de ved godt, at der foregår en eller anden form for stor strategisk kamp om Grønland egentlig hører hjemme i Europa via Danmark ind i EU, eller om Grønland i virkeligheden er et nordamerikansk land. Og hvis man spørger tyskerne, franskmændene og englænderne, så er der ingen tvivl om, at de mener, at Grønland er et europæisk land, der hører til i den europæiske kulturkreds med gamle økonomiske, kulturelle og alt muligt andet samfundsmæssige forbindelser til resten af Europa, og EU har allerede strakt sig længere, end de fleste gør sig klart i forsøget på at fastholde Grønland i et europæisk samarbejdsstruktur. Der er altså solgt rigtig mange fisk fra Grønland til EU, som aldrig er blevet fanget, og jeg tror ikke, det er fordi, at man kan snyde tyskerne igen og igen. Jeg tror, det er fordi, at tyskerne gerne vil snydes igen og igen. Og det ved de, fordi at de gerne vil have en forbindelse, også en økonomisk forbindelse, til Grønland. Og jeg tror, der ligger et potentiale der, men det er klart, at der ligger også den barriere, at EU har jo ikke investeringspenge på den måde, og det er jo det, der er problemet. Og jeg minder også lige forbifarten, inden vi fortsætter, om at, jeg ved godt, I betragter det som en detalje, men jeg siger det bare lige sådan, mens vi går forbi, at den grønlandske valuta, som altså er en ikke helt ubetydelig del af et lands suverænitet, er bundet i den danske nationalbank, som igen er bundet i den europæiske centralbank. Så for all practical purposes er Grønland medlem af euroen. Det er ikke nogen trivialitet, hvis man tænker lidt nærmere over det. Grønland er medlem af euroen, ligesom Danmark teknisk set er, selvom vi ikke er det formelt. Og det lægger selvfølgelig også nogle bindinger på, hvis man forestiller sig, Grønland ikke var medlem af euroen, så var der nogle ting, der ville se meget anderledes ud. Det bringer mig tilbage til klokken 7. Der kunne jeg ikke finde på noget bedre nu, end de store internationale investeringer i mineralforekomster. De ligger jo typisk nede i det sydvestlige Grønland, eller i hvert fald gør nogle af de store forekomster, der uranen i Kvanefjeldet osv. Og sagen er den, og det var jo en meget vigtig, tror jeg, og også fundamentalt afgørende konklusion på den rapport, der kom i sidste uge fra det fælles udvalg mellem Københavns Universitet og Grønlands Universitet, om hvordan man egentlig kunne forestille sig forskellige scenarier for minedrift og mineraludvikling i Grønland de næste 10-15-20 år. Altså råstof, udvinde en råstofbaseret økonomi i forhold til det grønlandske velfærdssamfunds finansieringsbehov. Og det er
som amerikanerne vil sige, en sobering experience at læse den rapport, fordi den jo opstiller 5 scenarier for, hvor hurtigt man ekspanderer storskala mineprojekter, og hvad de realistisk forventelige indtægter fra disse projekter kunne være, og så stiller rapporten det i forhold til Grønlands stigningen i Grønlands officielle eller nationale udgifter under forskellige scenarier, både på råvarepriser, men jo også på, om man bruger alle pengene med det samme, eller man forsøger at gå den norske vej og opbygge en fond, og i stedet for bruge overskuddet fra fonden. Og jeg skal ikke gå i detaljer med konklusionerne. Udover det, som for mig i hvert fald stod tilbage, da jeg havde læst rapporten, at forestillingen om, at man fra med selv den allermest aggressive udvikling af investeringer i udvinding af mineralske råstoffer i Grønland, kan finansiere en grønlandsk velfærdsøkonomi i en for os overskuelig fremtid. Den forestilling hviler på et meget tyndt grundlag. I rapporten opererer man med 5 så at sige, grader af udviklingstakten i råstofudvindingen. Min vurdering, og det er bare baseret på at have hørt på den her diskussion i rigtig mange år, vil være, at det mindst ambitiøse scenarie i rapporten formentlig er mere ambitiøst end virkeligheden. Altså med andre ord, jeg tror, vi er i scenarier, der ligger i underkanten af det laveste i denne her ret optimistiske rapport. Og det betyder også, at hvis man forestiller sig, at man i nogle overskuelige fremtid får indtægter fra minedrift i Grønland i en størrelsesorden, som så at sige kan erstatte bloktilskuddet på 3,5 milliarder i dag, så tror jeg, man tænker fejl. Det vil ikke ske i vores tid. Der er ingen, der ved, hvad der sker længere ud i fremtiden. Men det er, tror jeg, en meget, meget vigtig præmis. Og det hænger jo sammen med nogle af de ting, jeg var inde på før, men det hænger altså også sammen med, at minedrift i stor skala under alle omstændigheder er meget tidskrævende, meget investeringskrævende, og prisen på råvarer er bare ikke særlig høj. Så det proveny, man får ud, når man har udvundet det, forarbejdet det og miljøbeskyttet det osv., det proveny, man får ud, er ikke ret stort, og skal det deles mellem investorer og i det her tilfælde Grønlands selvstyre, så er der ikke så forfærdeligt meget tilbage i forhold til, hvor mange penge et samfund hurtigt kan bruge. Det er som bekendt meget lettere. Så når vi til kl. 8, det er USA. Amerikanerne har jo interesseret mig for deres interesser i Grønland i mange, mange år. Og hvis jeg skal droppe hele den gamle historie, så vil jeg sige en ting, som måske vil være en lille smule kontroversielt, også i forhold til Steen Lynge og andre grønlændere. Som jeg læste USA indtil for 5-10 år siden, sådan fra slutningen af den kolde krig og frem til for 5 år siden, så havde USA en stille, behersket, meget ordentlig, men stadigvæk meget målrettet strategi, der hed, hvis vi stimulerer de kræfter i Grønland, som vil større selvstændighed, mere uafhængighed, mere selvstændig økonomi i forhold til Danmark, så vil de på den lange bane drive vores vej. Det var ikke nogen hemmelighed, at USA flere gange har ment, at det var nok bedre, at Grønland simpelthen hørte til USA. Det har Danmark flere gange sagt nej til. Og jeg tror, der har ligget en mere eller mindre eksplicit strategi fra amerikansk side. Lad os nu tale med grønlænderne, lad os etablere bilaterale kontakter, lad os gå på den vej, som også nu senest den grønlandske beslutning om at etablere en grønlandsk repræsentation i Washington er udtryk for. Lad os etablere et direkte bilateralt forhold udenom København, og lad os gå så hurtigt og så langt den vej, vi kan, uden at pisse danskerne af. Det har sådan groft sagt været den amerikanske strategi. Og målet har været, som det ligger helt i amerikansk interesse, at stimulere selvstændighedsbevægelsen og selvstændighedsfølelsen og ønsket aspirationerne i Grønland om selvstændighed, fordi USA kynisk har vurderet, at det ville drive deres vej. Sådan tror jeg ikke, amerikanerne tænker mere. Jeg tror, amerikanerne tænker lige omvendt i dag. Jeg tror, de har skiftet strategi. Jeg tror, de tænker,
det her kan gå grueligt galt. De har nok tænkt nogenlunde det samme, som jeg har tænkt nu indtil klokken 8. Og den samme analyse. Vi kan ende med at stå i en situation, hvor det er et spørgsmål, om danskerne eller kineserne spiller storviolin i Grønland. Og i valget mellem de to, der foretrækker vi klart danskerne. Jeg tror ikke, amerikanerne har nogen illusioner om, at der kan komme en selvbærende, selvfinansierende, uafhængig grønlandsk stat inden for en overskuelig fremtid. Og hvis det er analysen, så bliver spørgsmålet, hvem skal egentlig være den, der sørger for valutaen og forsvaret og de højere uddannelser osv. Og der tror jeg, at amerikanernes satsning i dag er Grønland, det tror jeg er Danmark, og det tror jeg, der er flere grunde, dels på grund af den kinesiske perspektiv, men jeg tror egentlig også, at i takt med, at Grønland har fået selvstyre, og i takt med, at Grønland er blevet til det, jo på mange måder selvbærende samfund, som Grønland er, så tror jeg, at amerikanernes lyst til at få Grønland sådan ind i klubben på en eller anden måde, er meget begrænset. Det er egentlig i forhold til indianer og Alaska og andre ting rigtig ubekvemt med sådan nogle mennesker, som grønlænderne inden for alt for tæt på. Det er sådan set rarere, at de hører til et andet sted, så man ikke får en hel masse debatter om, hvorfor vi ikke, altså vi værende for eksempel Alaska, hvorfor vi ikke kunne have det lige sådan. Kanadierne, de tænker, tror jeg, meget som amerikanerne i den forstand. De har jo gerne selv ville ind, men jeg tror også for dem, at det blevet klart med hele Nunavut og de selvstyrende områder, eller de hjemmestyrende områder, inuitområder i Canada, at lysten til at få et så vidtgående selvstyre som Grønlands, så at sige inden for døren, den er meget begrænset i Canada, og jeg tror, at kanadiernes hovedinteresse, ligesom amerikanernes i dag, er defensiv. Det gælder om at bevare status quo i Grønland, det gælder om at bevare stabiliteten, det gælder om, at Grønland ikke begiver sig ud på en farefuld salas, uden at have en sikker havn at havne i, og den sikre havn ligger altså ikke længere, tror jeg, i Nordamerika, i hvert fald ikke, hvis man spørger amerikanerne og kanadierne. Klima. Hvor meget betyder klimaændringerne? Ja, det betyder jo ændringer i især den grønlandske naturressourceøkonomi. Klimaændringerne vil betyde ændringer for fiskeriet. Som det altid er med fiskeriet i Grønland, så må guderne vide, om det går op eller ned. Og det er gået både op og ned mange gange, og gået fra rejer til hellefisker til torsk og tilbage igen. Men det er klart, at som Grønlands samfund jo altid har måttet, så medfører klimaændringerne enormt store krav til omstilling, omstilling, omstilling. Det er der noget, grønlænderne kan, er der noget, det grønlandske samfund har været vant til, så er det lige præcis omstilling til vidt ændrede klimatiske forhold, som har fuldstændig ændret økonomien. Det vil man også se fremover med klimaet. Men måske er Grønland et af de lande, for hvem klimaforandringerne isoleret set er en fordel. I hvert fald er det ikke givet, at det er det modsatte. Og det fører mig op til klokken 11 til det, som er den store joker, det tror jeg også er den store joker i manges bevidsthed i Nuuk, nemlig hvad med olie og gas oppe nordpå, hvad med de store investeringer, som kunne svare til, og så er vi tilbage til russerne og nordmændene, som kunne svare til Stockmannfeltet osv., er det ikke geologisk sådan, at der virkelig er udsigt til, at man kan få det store jackpot, og så taler vi altså om penge, som godt kan finansiere et grønlandsk velfærdssamfund. I sagens natur er der jo ingen, der kan vide det. I år er der ingen prøveboringer. Det kommer der måske næste år. Det ved vi ikke. Vi ved, der er blevet boret efter olie og gas ud fra Grønland i mange, mange år. Vi ved, der har været enorme forventninger i mange, mange år. Og vi ved, at ingen har fundet jackpot endnu. Det er jo ikke nogen garanti for, at man ikke finder det. Men med alle de forbehold, som man altid skal tage, når man taler om olie- og gaspriser, for ingen ved jo, hvad der sker, og vi har jo set enormt mange forudsigelser, som viser sig at være helt forkerte, så må man bare sige, at sådan som det ser ud lige nu, så er investeringslysten i boringer, hvor produktionen under alle omstændigheder vil være plus $100 per tønde olie, inden nogen begynder at tjene penge, altså simpelthen for at hente det op. Det er der ikke kommerciel basis for i dag. Der er ingen kommercielle investorer, som investerer i den type produktion af olie og gas i dag.
der er investorer, som tænker meget langt, og som tænker, kunne man forestille sig, det om 10, 20, 30 eller 40 år var værd at have sådanne koncessioner? Og ingen kan forudse, om nogle af disse interessenter vil sikre sig sådanne koncessioner, og måske også begynde en produktion. Men selv hvis det skete i morgen, så ville revenue fra sådanne aktiviteter ligge 15-20 år ud i fremtiden. Så selv i det allermest positive fald, set fra et kommercielt finansieringsmæssigt synspunkt, er olie- og gaseventyret noget, der ligger, har jeg nær sagt, når vi, siger jeg med forbehold for de yngre i selskabet, er gået på pension. Det er ikke det samme som at sige, at det ikke kan ske, men lige nu er der ikke noget, der tyder på, at det vil ske. Det kan se anderledes ud næste år. Der kan komme en krig i Mellemøsten, som ændrer det her game, som får olieprisen til at gå helt op i toppen. Men under alle omstændigheder vil disse felter være blandt de dyreste produktionsfelter i verden. Og det er altså en situation, hvor især i USA, på grund af shellgassen, prisen på energi falder. Og det leder mig til sidst til kl. 12, til hvordan det her ser ud fra nu. Der er i Grønland, jeg synes, vi fik en meget, meget fin beskrivelse af det i Sten Lynges indlæg, en indlysende interesse i at afsøge dette felt, og der er også en stigende erkendelse af, at alt afhængig af, hvilken grad af ambition man lægger i at udnytte sine mineralske råstoffer, vil den strategi ændre det samfund, som man gerne vil beskytte. Og jeg siger, at vi vil ændre, fordi vi har alle ændret vores samfund som led i vores økonomiske udvikling, endda for nogle af os vedkommende ganske fundamentalt fra landbrugssamfund til industrisamfund osv. Men man skal selvfølgelig ikke være bind for, at det så også har medført en fuldstændig ændring af vores kultur, af den måde, vi er et land og folk på. Det er vi, det er rigtig mange andre lande gjort. Det, som selvfølgelig bliver den store diskussion i Grønland, og vel i et eller andet omfang allerede er den store diskussion, det er, om så at sige, upsiden ved det her er så stor, at man vil skibe sig ind i en meget forceret åbning af udenlandsk kapital og især udenlandsk indvandring. For det er klart, at uanset hvordan man vender og drejer det, så vil tilstedeværelsen i Grønland af tusindvis af fremmed arbejdskraft betyde en fuldstændig ændring, ikke bare af samfundets struktur og karakter, men også af befolkningen. For al erfaring fra alle andre steder viser, at hvis man først har indvandring i det omfang, så er der også nogen, der bliver. Så er der også nogen, der bliver grønlændere, som jo i forvejen er et begreb, der dækker meget forskellige mennesker med meget forskellig etnisk baggrund, jo herunder især danskere og inuitter, i alle mulige sammensætninger og blandinger med hinanden. Og denne indvandring og den måde, det grønlandske samfund jo også lovgivningsmæssigt og mentalitetsmæssigt er forberedt på den på, vil jo betyde, at man vil jo ikke gøre, som man har gjort i de arabiske lande, dele befolkningen ind i flere klasser og have en underklasse af slavearbejdere, som betjener en overklasse af man vil selvfølgelig, som man gør i demokratiske lande, integrere. Og det betyder altså, at man kan få en befolkningstilvækst i Grønland. Det kan om 10, 15, 20 år måske danne basis for, at befolkningen er en størrelsesorden, som gør det mere relevant at tale om et selvstændigt land, der har kapacitet, også befolkningsmæssigt, til at udfolde en hele viften af suverænitet. Men så ligner det altså ikke noget, vi kender i forhold til det grønlandske samfund, vi kender i dag. Og jeg tror, at inden man kommer dertil, og inden man træffer de beslutninger, der går den vej, så vil der skulle finde rigtig mange diskussioner sted i Nuuk og omegn. Jeg tror, at det her det er et spørgsmål, som er kommet for at blive, og en debat, som vi kun lige har taget hul på. Nu talte jeg det længere, end jeg havde fået lov til at begynde med, men så fik I også varmen til at begynde med. Tak.